Hej alle sammen. En ret, der har været nævnt flere gange i kommentarsporet, er benløse fugle. Og det er jo også en rigtig hyggelig ret fra mormorkøkkenet, som i den grad passer til årstiden. Retten har flere slægtninge rundt omkring i Europa. I Frankrig hedder den for eksempel Alouette sans tête, altså lærker uden hoved. Men retten har intet med fjerkræ at gøre. Vi er lidt over i samme kategori som forloren hare eller forloren skildpadde. Altså noget, som skal ligne noget andet. Om det så i det her tilfælde var, fordi det var finere at servere en lille fugl, det skal jeg ikke kunne sige. Men retten, den laves altså af okse- eller kalvekød. Og da det er en simmerret, så kan man bruge nogle af de billige udskæringer. I den her udgave, der bruger jeg for eksempel okseklump. Men lad os lige kigge på grøntsagerne først. Og der skal vi bruge et par løg. Her havde jeg et meget stort løg, et halvt hvidløg, tre gulerødder og en halv knoldselleri. Og så lidt timian, lavbærblade og peberkorn. Og vi begynder som sædvanligt med løget, som skæres i tern. Og så gulerødderne. Og grøntsagerne behøver altså ikke at blive skåret så fint ud. Og endelig knoldsellerien. Okseklumpen har jeg skåret i ikke alt for tykke skiver. Og dem deler jeg, sådan lidt afhængig af størrelsen, på midten. Og så banker jeg den ud. Og så videre, og så videre. Her har jeg noget røget spæk. Det kunne også have været et helt stykke bacon, hvis du ikke kan finde røget spæk. Det skæres i relativt tykke skiver, og vi skal lige have fjernet sværen, og derpå skæres det i små stænger. Og så skal vi have skåret noget gulerod ud i nogenlunde samme størrelse. Sådan der. Og så skal vi have pakket vores benløse fugle. Lidt salt og peber på kødskiven. Og så et stykke spæk. Og et stykke gulerod. Og så ruller man det ellers sammen. Og binder med et stykke kødsnor. Lidt ligesom hvis du skulle lave kåldolmer. Sådan der. Vi laver lige den sidste. Sådan. Og så skal vi have gang i støbejernsgryden, lidt olivenolie og en klump smør. Og når de er bruset af, kommes kødstykkerne på. Og de skal bare brunes på begge sider. Og så tages de op. Og sættes til side, mens vi kommer grøntsagerne i gryden og steger dem, til de har fået lidt farve. Så skal vi have lidt tomatpuré ved.
som også steges med et øjeblik. Og så kommer jeg en god, kraftig oksebouillon ved. I det her tilfælde koncentreret oksefond blandet med vand. Cirka 8-10 dl, for vi jo gerne har rigeligt med sovs, ikke? Og tilbage i gryden med de benløse fugle. Og den sky, der måtte have samlet sig på tallerkenen. Så peberkorn. Lavbærblade og timian. Og så låg på og helt ned for blusset, og så skal det bare småsimre i et par timer, til kødet er helt mørt. Og 20 minutter før det sker, sætter jeg nogle melede kartofler over, for vi skal selvfølgelig have mos til. Så er kødet færdigt, så jeg tager det op. For nu skal vi have lavet sovsen. Sig fongen. Og kasser indholdet af sigten. Og tilbage med fongen i gryden. Min smagte allerede godt og kraftigt, men ellers må den koges lidt ind. Et par deciliter fløde på. Og et par squeeze kulør, for det skal være en brun sovs. Og så jævner jeg den med maizena rørt op i vand. Og husk, sovsen skal koge, når du tilsætter maizena-jævning. Vi smager lige på den. Den skal selvfølgelig have salt og peber. Og jeg smager lige igen. Og giver den et lille strid sukker, som er med til at runde smagen af. Tilbage med kødet i sovsen. Og så mangler vi bare at lave mosen. Stampe, stampe, stampe. En god klat smør og mælk lidt ad gangen til konsistensen er passende. Og nogle gode slag med piskeriset, så mosen bliver let og luftig. Salt og peber. Og smage, og den er klar. Og så kan vi servere et par skefulde kartoffelmos, et par benløse fugle, som jeg naturligvis har fjernet snoren fra, og et par rundhåndede skefulde af den skønne sovs, og man må gerne få mere, hvis man vil. Og jeg kan altså også godt lide lidt syltet tyttebær til. Men hvis du hellere vil have en asie eller ripsili eller hvad ved jeg, så tager du selvfølgelig bare det. Og så er det tid til at smage. Og det er jo bare hyggeligt med simmerretter.
med en god sovs og kartoffelmos. Det bliver man ligesom aldrig rigtig træt af. Og det der lille streg for noget røde fra spækket, det er altså ikke dårligt. Og lille tyttebær. Jo tak, det passer fint til en kølig efterårsaften. Det var så de benløse fugle, og det er altså en rigtig god efterårs- eller vinterret. Den egner sig jo også fint til at fryse ned. Så når du nu er i gang med at stå og fylde og snøre, så lav en dobbelt portion. Så er det bare lige at varme den op og lave en god mos til. Det var alt for i dag, men kig med på næste mandag, hvor der atter er gang i køkkenet. Og hvis du er ny her på kanalen, så husk at abonnere. Hej med jer.